Lad os komme i højdet. Kulturmand Mark Pereira Christensen, nyudnævnt ambassadør for historiske relationer, Enan Galali. Alle sammen rigtig hjertelig velkommen til den her festdag. Vi er samlet i dag, fordi det i år er 250 år siden, at den kongelige danske ekspedition til Arabien blev sendt afsted. Det bliver fejret med et jubilæum over hele landet i år. Man kan læse om det her på udstillingen fra det kongelige bibliotek. Rejsen skulle have varet i 2 år, og den skulle opdage det hele i den arabiske verden. Men 7 år senere kom Carsten Niebuhr tilbage som den eneste overlevende, med rigtig mange flotte resultater inden for alle grene af videnskaben, som har beriget Danmark, og som er en stor del af vores fælles kulturarv i dag. Hans kulturmøde, hans møde med den arabiske verden vidner om eventyrlyst, om opdagelse og om åbenhed, som man kan lade sig inspirere af over hele verden, og lokalt, såvel som nationalt. Og det er det fundament, vi fejrer i år, den del af vores Danmarks historie, som vi markerer ved 250-året for den arabiske rejse, med mottoet "Rejsen fortsætter". Jeg vil skynde mig at give ordet videre, og vi bliver i rejseterminologien. Som 20-årig forlod han Egypten, kom til Danmark med 10 engelske pund på lommen, og har arbejdet sig hele vejen op. En fantastisk rejse, både i tid og rum. Han er i dag ejer af Hotelgruppen Helland, og er i anledning af 250 års jubilæet for den arabiske rejse nyudnævnt ambassadør for historiske relationer. Velkommen, Enan Galali. Velkommen herhen til Joachim, kulturrådmand, Bærer og Center for Kulturudvikling, Jakob og Michael og alle de repræsenterer Sten også. Kære gæster, jeg er meget stolt af at stå her i dag i min nye egenskab som ambassadør for for historiske relationer for Mellemøsten. Det er en ære for mig, og kun for at bevise, at Danmark giver sine mennesker og sine borgere, uanset hvor de kommer fra, og uanset hvor de stammer fra, og uanset hvilke racer de har, muligheder. Det er meget vigtigt for os at huske i dag ved den åbning, at Carsten Niebuhr har vist vejen til de lande og de områder, hvor jeg stammer fra 250 år siden, før disse lande har haft rigdom, før disse områder har haft olie, eller har haft nogen som helst kvalifikationer. De har haft kun menneskelige kvalifikationer og menneskelige værdier, og mange fantastiske traditioner, og var på det sted, hvor mange religioner voksede op. Carsten Niebuhr med det kongelige dansk ekspedition, som ordret fra konge Frederik den 5. har dannet vej til broen mellem den lille Danmark og den store verden, hvor jeg kommer fra. Den verden, hvor jeg kommer fra, dengang jeg kom til Danmark, jeg har haft ikke andet i min kuffert end de værdier, som jeg har bevaret, og jeg har holdt mig til, og de traditioner og de religioner, som jeg er tilknyttet, og de familier, hvor jeg kommer fra, og de kontakter, jeg kommer fra. Og alligevel så har man opnået mange muligheder rundt omkring i verden, og alle disse muligheder, jeg har haft, det stammer herfra med min udvikling fra Danmark. Derfor jeg har altid sagt, jeg har en egyptisk hjerte, og arabisk hjerte, og mellemøstlig hjerte, men jeg har en dansk hjerte, fordi al min udvikling, det sker her i Danmark. Jeg håber, at jeg kan fortsætte at yde og bygge broer, og bygge kontakt, og bygge en fantastisk mulighed mellem de 2 forskellige områder, Danmark og de områder. Vi skal huske, at vi lever her, de mest rigeste mennesker i verden, ifølge statistikker, mens vores undergrund, det er det mest fattige undergrund i verden. Disse områder, hvor vi stammer fra, de har måske ifølge statistikker
de mest fattige mennesker i verden og de rigeste undergrund, så vi har muligheder for at samarbejde, for at udvikle vores know-how og udvikle vores relationer. De kan lære meget fra os, og vi kan også lære dem, eller vi kan lære fra dem, og vi kan lære fra os til dem. Jeg skal ikke reaktion mig ikke meget tid, og jeg håber, at alle sammen får en fantastisk ekspedition her, og jeg håber altid, at vi kan alle sammen på en hånd fortsat og give muligheder til alle vores indbyggere, som alle de vil gøre noget og være en del af det samfund, være med til at udvikle Danmark til, at Danmark bliver bedre for os alle sammen. Det bedste dag, det skete i mit liv, det var ikke dengang jeg fødte mit barn, eller mit barn bliver født, fordi alle, som hvis de har muligheder, kan få et barn. Det bedste dag, det skete i mit liv, det er den dag, jeg fik visum til Danmark. Tak for, og held og lykke. Den her dag, den har vi valgt at dedikere til Rejsen Fortsætter. Vi har glædet os i ugevis til at præsentere jer for et overflødighedshorn af oplevelser, både her i foyeren og senere hen nede i Lille Sal. Så velkommen alle sammen. Jeg håber, vi får en fantastisk dag sammen her fra nu, og så indtil omkring klokken 9:30 i aften, og jeg vil sammen med Jakob forsøge at gelette jer så godt som muligt gennem hele dagens program. Tusind tak for det. Og mens Jakob og Enan måske lige har tid til at vise Prins Joachim og Mark lige sådan et hurtigt glimt rundt på de vigtigste ting i udstillingerne. Det er jo en mindre version af den, men der kan selvfølgelig ikke rejse. Nej, det er svært. Og så har vi på den anden side kunsten række. Arrangeret for dem og lave fotos og alle de områder, han har været der. Med den der hero. Ja. Jeg har set et højting, der har 100 spørgsmål mere, og så tager han faktisk ikke en gang til. Så han dør meget god fra hendes lejlighed, hvor hun så har fundet forskellige ting, der viser sådan noget. Der er husholdningen der, ja. Det er altså meget god tolkning. Det sætter tingene sådan lidt på, hvordan ser verden ud i dag? Ja. Men ind på heste og kameler. Nå ja, den dag, ja. Gået ind i demonstrationen, hvordan de så bekæmpede den med Facebook, Twitter. Facebook, Twitter, ja, computeren der, og så står der så med Coca-Cola. Og... Ja. Det er en meget god idé, den der. Klar er min lille fotobog fra. Mange tak. Værsgo. Det var venligt. Mange tak. Selvfølgelig. Er det også første gang, den vises her? Nej, ja, det er første gang, den vises her. Ja. Men, det er alle de billeder her? Det er de fleste af de billeder, der er. Så tak for det. Mange tak, siger jeg. Et spændende sted. Det har været et eventyr at være på opdagelsesrejse i Gellerup. Alt sammen i 07? Eller det er lavet fra 07 til 10. Okay, så der er nogle... Det er bare noget, jeg har lavet i min fritid, kan man sige. Men det er en ære lige at få lov at kunne... Hvad har omdrejningspunktet været for dine billeder? Har der været en fællesnævner, eller har det været lige? Det har været nysgerrighed først og fremmest. Ja. Jeg kendte jo ikke noget som helst til Gellerup faktisk i 2007, selvom jeg har boet 10 år i Aarhus. Så jeg bestemte mig for, at jeg ville undersøge det. Ja. Og så kan man sige, at jeg kommer måske fra det sted, hvor så mange er med et vist billede og nogle fordomme og sådan noget. Ja. Og nu, ja, jeg ved ikke, om jeg er endt lidt i den anden side af grøften, kan man sige. Og nu har jeg jo taget den her t-shirt på i dag. Men så sådan er det gået for mig, altså. Og,
Ja, sådan håber jeg, det kan gå for mange egentlig. Det gjorde det nok også for Carsten Niebuhr. Det kunne man godt forestille sig, ja. Det tror jeg, du er ret i. Hvis når man læser nogle af hans citater, så udviser det også en respekt for området, som er astroværdigt. Ja. Ja. Tak for nu. Ja. Rigtig god dag. Tak, jeg lige måde. Jakob, vi ses jo et par gange nok. Ja, det må jeg aften. Jeg er i gang i morgen. Ja, nemlig. Ja, det er godt. Hej Mark.